og velkommen til huset og kom indenfor. Det er mit værelse, og ja, her har jeg prøvet at indrette mig i forhold til huset, det resten af huset, hvor man ikke har haft en stor indflydelse. Nogle billeder af min familie og mig. Ja. En stor seng. Nogle familiebilleder af min søster. Og min søster og mig, da jeg var lille og sød. Det her er så mit værelse, og jeg har mit klaver, som jeg har fået op, som jeg godt kan lide at spille på. Sådan at vi har en konto, som vi lægger 700 kroner ind til hver måned. Og så skiftes vi egentlig bare til at købe ind og hjælper meget hinanden med at lave mad. Vi skal jo lave mad alle dage undtagen tirsdag og torsdag. Så vi hjælper egentlig bare hinanden med at lave mad og vaske op altid. Her sidder jeg til at lave lektier. Til daglig der læser jeg til sygeplejerske. Og det har jeg gjort i et år, og min skole er rigtig tæt herpå, så det kan være bedre. Det er en af fordelene ved at bo i huset. Jamen, jeg flyttede herop her for et år siden, og jeg synes, det har været super fedt, indtil videre, jeg bor her i Røde Hus. Og jeg synes, det har været nemt egentlig, hvad skal man sige, nu når jeg i så ung en alder er flyttet hjemmefra og endda så langt væk hjemmefra. Så det har været lidt en lidt nem overgang, kan man sige. Altså det har ikke været direkte ud i lejlighed alene.